Ah,
vai, vai! Bravo, Espanha, bravo! Bravo, Júlio, Espanha! Bravo, Sam, que foi novo, é esta! Bravo, Sam, bravo, Sam! Jonna, du skal ikke så langt ned, du angriber. Vi ligger med fedt nede bagved. Kom så, drenge, så er det jeres tur. Gå der med Kåre, vi skal starte ikke af linjerne. Fidel, og tag nu lige ryggen. Godt, Ugo. God bold. Kom op, op, op. Her en af. Ugo, boldtiden igen. Boldtiden igen. Ugo, mega langt til dig. Ugo, bliv i boldtiden. Og uheldig. Sikring! Mikkel, Ugo! Mikkel, Mikkel, du kan bare prøve. Ugo, du falder lidt. Ugo, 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 bliv på deres bane. Der, op på vinden, der. Sæt til, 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 sæt
Silas, kom. Ma saltini!
Følg med op.
Træn lidt opad, Ugo og Philip. Kom bare, gå på den. Kom. Kom op. Philip, vi skal med. Og tættere på hinanden. God sikring, boys. God bold der. Albanes
Thank you.
Казали, мы с тобой сказали, sorry. Look, look, look. Free kick. Score it.
Who's winning? 2-2.